I dag, der står jeg med en kæmpe stak. Det her, det er nemlig de lyserøde regler. Og de er virkelig, virkelig vigtige. Og derfor er der også mange af dem. De her regler, de handler nemlig lidt om det samme. De handler om, at alle børn har ret til at blive passet på og beskyttet. Man må nemlig ikke gøre noget ved børn, som de ikke har lyst til, eller som gør ondt på dem. Måske kender I det, at I nogle gange er ved at lege en leg, og så bliver den en lille bitte smule for vild, og så er der en, der råber stop eller nej. Og når der bliver råbt stop, eller nogen siger nej, så skal man faktisk stoppe, og man skal acceptere, at nogen ikke har lyst. Lidt ligesom, at man ikke må slå eller sparke, eller gøre noget andet, som gør ondt på hinanden. Man skal opføre sig ordentligt, og man skal huske at respektere hinanden. Man må heller ikke tage billeder eller dele historier om andre, hvis de ikke har lyst til det. Faktisk er det helt vildt vigtigt, at man som barn føler sig tryg og sikker. Og hvis man oplever et eller andet, som gør, at man ikke føler sig tryg eller sikker, eller hvis man oplever noget, der gør ondt på en, eller der er nogen, der ikke stopper, når man siger stop, så skal man faktisk huske at sige det. Og man kan jo sige det til sin lærer, eller man kan også gøre noget andet. Man kan ringe til det, der hedder børnetelefonen. Og jeg har lige skrevet nummeret heroppe, og hvis man ringer til børnetelefonen, så er de altid villige til at høre på lige præcis det, du har at fortælle dem, hvis der er noget, som du ikke synes er, som det skal være. Og deres telefonnummer, det er 116 111 eller 116 111. Nu lader jeg det lige stå heroppe. Men i hvert fald aller vigtigst i verden. Husk at sige stop, hvis der sker noget, du ikke kan lide. Og husk at gå hen til en voksen og fortæl, hvis der er noget, som ikke er rart for dig. Inden jeg hænger de her lyserøde regler op, så skal I se en film. Vi skal nemlig møde en dreng, som bor i Nepal. Og han har mistet begge sine forældre, og så føler han sig rigtig utryg. Men i dag, der føler han sig heldigvis sikker og tryg igen. Prøv at se her. Babu vokser op i en landsby i Nepal, sammen med sin mor og far. Da Babu er 5 år, der dør hans mor, og hans far forsvinder. Babu er nu alene, og har ikke nogen voksen til at tage sig af ham. Og han må bo på gaden. Babu er meget ked af det, men han finder en hemmelig hule, hvor han kan bo alene i lang tid. Babu lever af det mad, han kan finde rundt omkring. Det er farligt at bo på gaden, og når man kun er 5 år, er Babu meget bange. En dag møder han nogle skurke, som prøver at tage ham med, selvom Babu ikke vil og siger stop. Heldigvis så kommer politiet, og de hjælper Babu. Politiet anholder skurkene og sætter dem i fængsel. Politiet følger også Babu hen til den nærmeste SOS-børneby. Her bliver han trøstet. Han får noget mad og sin egen seng at sove i. Fordi han ikke har nogen anden familie, som kan tage sig af ham, kan han blive i børnebyen hos sin nye SOS-mor og sin nye SOS-søskende. Nu kan Babu gå i skole, få venner og føle sig tryg. Han kan blive her, indtil han bliver stor. Ligesom de andre børn i børnebyen, som også bor her, fordi de heller ikke har deres forældre eller andre voksne til at passe på dem. Babu er ikke længere alene i verden. Og fremtiden ser meget lysere ud. Så kom de altså op og hænge, og nu er det blevet tid til børnenes brevkasse. Her er et spørgsmål, der hedder, hvordan bor du? Og det er et spørgsmål, som er stillet af 3. K fra Snekkersten Skole. Lad os stille om til verden. Hej, jeg er 16 år og kommer fra Tanzania. Jeg bor her sammen med min bedstemor og mine 2 mindre søskende. Da jeg var lille, der voksede op i et ret stort hus sammen med mine forældre. Men selvom det var et stort hus, så følte jeg mig faktisk altid tryg. Jeg følte også altid, at jeg blev passet på. Og nu synes jeg, at I skal tale lidt om i klassen, hvad det egentlig vil sige at føle sig tryg. Og hvordan I føler, at I bliver passet på. Og så skal I love mig en ting. Det er altså okay at sige fra. Og hvis I nogensinde oplever noget, I ikke kan lide, så skal I sige det højt og sige stop.